halt. En undergrundskultur, der faktisk rummer alt. Eventyr, spænding og kreativitet. Det handler om at skabe sig et navn og blive set. Det handler om stil, om skills og konkurrence. Det handler om at leve livet vildt og tage en chance. Det handler om at skabe noget ud af ingenting. Om at søge nye veje og ikke gå i ringen. Du lytter til min rapper, siger du er ikke rigtig klog. Hvad skal vi med farver på mure og på tog? Graffiti det er hærværk, og lortet skal bekæmpes. For borgerskabet skal sgu ikke forulempes. Graffiti er hærværk, det er systemets jargon. Men hvad når man lader børn vokse op i beton? Når man skaber en verden, der er kedelig og grå. Uden noget at glo på, ikke noget at tro på. Hvem laver hærværkssystemet eller os? Er der noget at sige til, at de unge de vil slås for en bedre verden? Med andre værdier, en penge og en arbejdsløshed, der stiger. Graffitien har bredt sig til det ganske land. Der farver overalt, de unge går til modstand. Tryk avler modtryk, sagen den er klar. Graffiti det er kreativt selvforsvar. Graffiti, det er kommet for at blive. Sådan går det for sig, når en skriver går i krig. Graffiti, det er kommet for at blive. Sådan går det for sig, når en skriver går i krig. Det er fedt at køre med S-tog rundt i København. Hver anden vogn er malet med et gadenavn. Cave eller Tower, Mins eller Face, Les eller Trick, Stem eller Bass. Jeg står på perronen og jeg råber juhu. Endnu en holdcar malet af Moa-Crew. Men der er meget mere, jeg har kameraet klar. Ace har malet en window down holdcar. Paneler overalt, tags ud og inde. DSB taber og skriverne vil vinde. For også i Jylland maler hjemme drengetog. Total Revolt Crew spotter ISO. Det er for vildt, en kørende kunstudstilling. Minimand bliver tvunget til at tage stilling til den nye tids kunst og de mennesker der laver den. Forskønner danske tog, selvom nogen af dem haver dem. Men hvem er så den bedste, det er et spørgsmål om smag. Der er mange konger, de bliver bedre dag for dag. Lad mig droppe et par navne, du skriver som jeg kender. Nogen jeg har hørt om, og nogle af mine venner. Kongen er den vilde stil, den er ikke så let. Måske er det Bates, måske Sabe eller Sweat. Men kongerne er bombning, det er ikke særlig svært. Ransomo af drengene er med på lidt af hvert. De bedste figurer, det må være CMP. Men også Face, for han har hvad der skal til. Og ISO fra Aarhus, han holder hele vejen. Har malet siden 84, bliver aldrig træt af lejen. Graffiti, det er kommet for at blive. Sådan går det for sig, når en skriver går i krig. Graffiti, det er kommet for at blive. Sådan går det for sig, når en skriver